Jeg hedder Karen Hus, og jeg er præst her i Gellerup Kirke. Som præst her i vores fantastiske bydel og kirke, oplever jeg, at jeg har en mangfoldighed af opgaver. Skal jeg sætte to ord på, bare som overskrift for mine opgaver, så er det brobygning og det medvandring. Medvandring, fordi at jeg oplever, at jeg får lov til som præst at følge et menneske et stykke af dets livsvej. Det kan være konfirmanderne. Det kan være efterladte, som jeg møder i forbindelse med dødsfald eller begravelse. Det kan være kirkegængere. Det kan være dåbsforældre eller nogen, som kommer og beder om en samtale om liv eller tro, eksistens. Så oplever jeg også i høj grad, at vi som kirke er brobyggere. Vi bygger bro imellem almindelige menneskers dagligliv og så det, der er kirkens rum og verden, og som rækker ud over det dagligdags. Jeg oplever også, at vi bygger bro i lokalsamfundet imellem et enkelt menneske og samfundet, imellem forskellige etniske grupper og imellem religioner. Noget af det, jeg holder allermest ved at være præst i Gellerup Kirke, det er, at det er uforudsigeligt, hvad det er, der sker. Jeg holder rigtig meget af, at det er uforudsigeligt, og så er, at det er meget meningsfyldt og stort, det arbejde, jeg har, og også, at det egentlig mellem også er ret sjovt. Noget af det, der kan være vældig sjovt, det er, når vi har børnegudstjeneste. Især fordi, der næsten altid kommer nogle inputs fra børnene, men nogle gange, så mere eller mindre ufrivilligt, kan det også godt komme fra præsten. Der var især en børnegudstjeneste, jeg tænker på, og det var en gang, hvor jeg skulle fortælle historien om Morten Bisp, ham der gemte sig ind mellem gæsterne, fordi han ikke ville være biskop. Og da jeg ikke havde nogen gæster at tage med, så tog jeg børnegudstjenestekufferten med. Og børnegudstjenestekufferten, den havde jeg fyldt op med fjer fra en pude, jeg havde klippet op. Nu kom det så lidt bag på mig, da jeg åbnede den, at fjerne og dunene faktisk lykkedes at sprede sig over vores ret store kirkerum. Og det fik på alle måder sat sig spor på både kirkerum og min præstekjole, som har holdt mange år frem.